Og det vil sige, at der er ikke noget, der er ikke nogen stedet harddisk. Altså, men så må der være forskellige konti, du kan logge ind på, tænker jeg. Ja, jeg har min egen på min telefon, fordi jeg har et måske du kan logge på privat. Ja, men det er det, jeg tænkte mere om On Air var noget, man skulle tilkøbe sig. Fordi jeg ved, at via min egen computer, der har jeg kun, jeg tror, det er 20 GB tilgængelighed på Thy. Min arbejdsforælder har jeg 2.000. Men kan man ikke logge ud og logge ind igen? Jo, jeg kan sagtens logge ind. Jeg kan sagtens bruge min private. Så burde du kunne bruge den. Ja, om ærligt. Ja, ja. Prøv lige. Kan du gå lidt? Men nu kan jeg få det.